det her maleri, det er sådan noget, man måske lidt mere kender til i form af Hollywood-film og sådan noget, fordi der er lidt historieforvanskning her. Vi har en tydeligvis en eller anden bibelsk scene i forgrunden, og så i baggrunden så har vi nogle bygninger, som helt sikkert ikke kunne have været med på Jesus' tid der, eller tilbage i Bibels tid. Og det er jo så nogen, der har siddet og fiflet lidt med historikken i det og kronologien i verdenshistorien. Og det er sådan noget, man kender fra Hollywood-film og sådan noget, også hvor de amerikanske, altså hvor alle de tyske skurke snakker amerikansk, og det hele er ligesom sådan en stor rodebutik. Og det har man så også lavet i fortiden, hvor man også har taget sådan nogle friheder og blandet det hele sammen i en stor pærevælling, for at folk har kunnet genkende til, hvad pokker det var, der foregik. Og kunne se, okay, det der, det er et hus og sådan noget, det kender jeg godt, det bor jeg også selv i, selvom huset skal forestille noget, der er 3.000 år gammelt.